Hvad har I gang i dag? Jamen, jeg er ved at lave sådan en overblik over alting, sådan hvad der sker rundt omkring. En tidslinje. Her, det bliver til en tidslinje, når jeg får klippet til en pil. Så er der forskellige budgetter herovre, hvad designholdet har, altså hvor mange penge de har, event og redaktionen har, og hvor mange vi har på penge. Så det er bare, hvornår der er frokost, og så er jeg ved at lave sådan en stor plakat om hvad der sker, så de forskellige steder. Der er sådan et logo her for eksempel, eller sådan her for redaktionen. Det er jeg nemlig blevet færdig med. Det er sådan en hat, ligesom man ser i gamle dage. Så er der sådan en preskop på. Så står der redaktion, og så står der, hvad I har gang i. Hvad jeg lige har fundet ud af. Og det samme med alle de andre. Det er ikke været hen til. Ja, jeg har ikke gang i det med den der. Jeg har stillet mine hænder til rådighed, hvis jeg har brug for dem. Men ellers så går jeg rundt og kigger og ser, om folk de alle sammen har noget at lave. Og jeg kigger jo langt folk er, så vi kan få udvidet og få udlignet, hvor mange personer der er på hvert hold, så alle kan nå at blive færdige til tiden. Det er sådan set meget det. Men vi laver meget det samme. Hvad synes I om faget innovation? Det var skægt. Ja. Det har jeg sørget også. Det er fint nok, tror jeg. Det er bare... Det skal blive til en meget kreativ, smuk bid fra jul, som er sjov i det. Ja, synes du, det er interessant? Det er faktisk sjovt, end jeg troede, det ville være. Hvad synes du om dagen indtil videre? Det er fint. Hvad synes du om faget innovation? Ja, hvad vi synes. Vi synes, det har været spændende. Jeg synes, det er spændende at se, hvor mange der tager ansvar. Ja, det vil jeg også sige. Altså, der er virkelig ved at ske noget. Det var lidt svært at indfinde sig, men nu begynder der virkelig at Helt klart. man kan mærke energien. Hvad synes du om dagen i dag? Hvad vi synes. Ja, hvad vi synes. Vi synes, den har været spændende. Men, Vi? Ja, vi. Nå, okay, Det er vi. jo også Ja. du. Jamen, du kan jo kun tale for dig selv. Nej, jeg ved, hvad du synes. Okay, Vi synes, den har været spændende i dag. det er mega Har spændende. du flere kommentarer? Nej, det er mega spændende. Tak. Vi synes også, Hvordan er det at være lærer for os elever? Jamen, jeg synes, det her det er den fedeste måde at være lærer på, fordi man ikke lærer. Det er ikke sådan en envejskommunikation. Vi diskuterer jo frem og tilbage om, hvordan tingene de skal være. Så I på den måde er jeres egen lærer. Så det synes jeg, det er mega spændende. Hvad siger du? Ja, som lærer synes jeg jo også, det er rimelig fedt. Det er fedt at se, hvordan børnene tager initiativ til tingene. Ja. Det vil jeg sige. Hvornår har du fået den store bums? Den fik jeg i år.